prisoner, not escape. Please keep an eye on your belongings and remember to take them with you when you leave the train. Hey, baby! Hey, so, baby! Hi! Send good way, man! Jeg er om 5 minutter. Jeg skynder mig så hurtigt, jeg kan. Jeg skal nok være så hurtigt, jeg kan. Altså, det er hver gang. En halv time siden. Kom nu, vi står kun og venter på dig. Klokken, kom her, baby, nu klokken. Hopper du bare over, eller hvad? Der er sgu nødt til, at jeg er tonsen.